Viborg Stift har en større gruppe konfirmander den seneste tid givet den gas som filminstruktører, skuespillere og filmfotografer. Det er alt sammen en del af et større projekt, hvor konfirmanderne skal tolke lignelser fra Bibelen og til sidst konkurrere om det bedste resultat. Scene 4. Vi er i Hove ved Lemvig, hvor konfirmanderne er ved at filmatisere deres bud på den barmhjertige samaritaner. Jeg synes, det er lidt fedt, at vi også skal gøre sådan noget i vores konfirmationsforberedelser, fordi at, jamen, så sidder vi ikke helt sådan, så det bare mere eller mindre skal lave det samme. Og sådan. Altså, vi kommer også til at skal lave noget ud af det. Kan vi sætte tekster på bagefter, hvis det er? Præsten Iben Tolstrup var slet ikke i tvivl om, at hendes konfirmander burde deltage i filmfestivalen for konfirmander i Viborg Stift. Jeg synes, det var en super udfordring, og jeg tænkte, det er da bare et tilbud, som det bliver man nødt til at sige ja til. På denne produktion er der ikke brug for en lydmand, da Iben Tolstrup har valgt, at filmen skulle være med tekster i stedet for replikker. Dels har jeg set Skam, så jeg tænkte, det kunne være, det var noget, der passede til dem. Og de gjorde ingen indsigelser, da jeg sagde, at det kunne man gøre på den måde. Og noget andet er, at det giver en helt unik mulighed for at arbejde med ordene og sproget, og pludselig komme helt ned i teksten og blive en meget langsom læser. Og få lov at tage ordene frem og tilbage hele tiden og arbejde med dem mange gange. Så det øger også bevidstheden, uden at man egentlig er klar over det. Selvom fotografen Niklas Jensen bruger et kamera, han kender, er det dog ikke alt, han har kontrol over. Der var lige en midt i en film, der lige kom ud på toilettet med åben dør. Så ja, den er midt så tom. Den fik vi lige med, og det var lidt sjovt. Mit indtryk er, at alle kommer til udtryk. Nu var det jo en stumfilm, så det er ikke alle, der kommer til ord, men alle kommer til at være på og kommer til at udtrykke sig. Og det, så alle er set, og alle har spillet en rolle. Og det tror jeg er rigtig vigtigt, at vi som kirke ligger vægt på den slags ting. Ja. Det kan godt være, at du skal prøve for flere vinkler. Man, you think it's better than you. Yeah.
Så er dagen kommet, og vi kan byde velkommen til vores filmfestival, og I har hver især været involveret i at lave film. 15 styks har vi fået, og jeg håber, I har været inde og kigge. De ligger alle sammen på den adresse, der hedder kirke.tv. Det er sådan, at i aften når vi ikke at se alle 15 bidrag. Første, anden og tredje præmien, dem ser vi nu her i fuld længde, sådan så I får set dem. Og også lidt om hvorfor, at vi har valgt, at de skal vinde. Jeg tror bare, jeg vil sætte den på, simpelthen, så kan vinderne selv gætte, hvem de er. Lad os se, hvem der har vundet tredje præmien. Hvad med testen? Jeg er spændt på den, men jeg ikke får svaret. Ja, det var ærgerligt. Så. Hvad er det i dag? Ja, den er gået fint. Det er værre. Ja. Må jeg se, hvis du råder det her? Min mobil! Hey girls, jeg fandt min mobil! Hej, Italien! Jeg må spørge. Ah! Jeg er fin karakter. Vi synes, I har lavet en rigtig super fortolkning af Inge Jesu Linsen. Godt lavet. God dialog. Stort tillykke. Tak. Tillykke.
tillykke med den her meget fine film i sort-hvid, og som jeg synes især der med også, at I havde valgt at vise udsnit af mennesker. I ikke nødvendigvis valgt at vise ansigter, men det som var nødvendigt for, at filmen kom op at stå, det har I fået med, og det var flot redigeret også. Så stort tillykke med jeres anden præmie. Tak. Nu kommer vi så til den, som i år er valgt til at få en første pris. Og som vi allerede har givet udtryk for, så er det jo kommet rigtig mange gode bud på film, og de er gode på hver deres måde. Jeg synes, at vi skal starte med at se den her film, så vi alle sammen er helt skarpe, og så vil jeg gerne prøve at begrunde, hvorfor vi har valgt den her bagefter. Vi har valgt den her film, fordi at det er faktisk en ret stor setup, I får lavet. I bruger nogle virkemidler til at fortælle den her historie. I etablerer nogle forskellige genkendelige situationer. I bruger musik til at sige, nu er hun ude og finde nogen, der kan arbejde. I bruger noget fin arbejdsmusik, men vender tilbage til den samme beskæring, sådan at vi ser, at nu arbejder. Der er lidt overraskelse med nogen, der bor i en container. Det gør ikke til at bruge lidt humor. Det er også ret pædagogisk, det I gør der med at få fortalt, hvordan er man bliver aflønnet. Altså alle får den samme mønt, og det gør I altså rigtig godt. Så når man går i gang med sådan, selvom det her det bliver en forholdsvis kort film, så har I tænkt jer rigtig godt om, inden I går i gang. I har planlagt det, og I har udført det til fulde. Og det er derfor, at I skal have førsteprisen for det her. Giv dem en ekstra rundt. Den tekniske pris, den går i år til det fag, der hedder foto. Og det er til den forsvundne mobil. Og den har vi valgt, fordi at den arbejder med nogle forskellige måder at placere kameraet. Der er nogle faste indstillinger. Så laver man nogle indstillinger, hvor det er sådan et point of view, hvor man er inde i et køleskab, og så bliver det lukket op derindtil. Og så har man nogle sekvenser, hvor man klipper op i forhold til, at man har nogle reportage, altså hvor man bevæger sig med kamera imellem de faste. Og det klipper ret flot sammen, sådan at der er en dynamik og en fortælling i det der. Nogle gange, hvis man optager det helt fra en vinkel, så er det svært at klippe i.
I har haft mulighed for, som det hedder, at stramme op og trække nogle ting. Og derfor skal I have præmien for bedste foto i år. Så det er håndværksprisen, og der er også et diplom til jer. Giv dem en hånd. Det er et spørgsmål, om I kan have plads til alle de diplomer. Ja, og nu har min kollega, en gang imellem kollega i hvert fald, Henrik, sagt noget, som jeg så tager over på. Og det handler om, at I allerede har et fantastisk videokamera i lommen, eller hvor I nu har det henne. Det, der så skorter på, som man ikke lige kan købe ned i Apple-butikken, det er den gode idé. Og derfor har vi valgt at sige, jamen vi vil gerne give en pris til den bedste idé. Måske ikke den idé, som er blevet bedst udført, men som har nogle muligheder i sig. Og vi faldt lidt for den her, som den er godt nok lidt lang. Og den bliver måske sådan lidt kedelig undervejs. Men hvis nu I en anden gang får en genial idé som det her, og så sætter jeg sammen, og så tænker, hvordan kan vi stramme det her op, sådan at vi udnytter potentialet i den her idé, så kunne det blive rigtig godt. Og det er en, det er en film, som der ikke er nogen speak på. Til gengæld så er det nogle kort, som bliver lagt frem. Og vi fandt lidt for den her idé, fordi jeg tror, vi har... Hvis I har set det der Love Actually, ikke også, så står der jo pludselig en uden for døren der og med en ghettoblaster og viser de her frem. Og det kunne blive en rigtig god idé. Den bliver lige langt nok spyttet her. Men det som man måske kunne forestille sig, at man brugte det her til, det var, at nu har I har der undertekster på også, samtidig med, at der er de her kort, som bliver lagt op. Hvis nu, at man havde for eksempel lagt sig i bunden af billedet med alle de her kort, som man bruger det som undertekst, det kunne også være en måde at gøre det på. Så prøv at tænke, hvordan, nu har vi en god idé, hvordan kan vi videreudvikle den? Og det er sådan mere en generel opfordring i det hele taget, men nu får jeg altså prisen for bedste idé.
Så har vi det sidste diplom, og det er en kategori, som vi har valgt at kalde for visuals. Og det handler om sådan noget som kostymer og scenografi. Kameraarbejde, det er jo vigtigt, men kameraet skal også have noget at pege på og filme. Og en gang imellem, når man skal fortælle en historie, så er det ikke nødvendigt, at man ser ansigter, som vi har set i en af filmene. Nogle gange er det heller ikke nødvendigt, at folk de har særlige kostymer på. Men i år der har vi valgt at give et diplom til en, hvor der er kostymer. Og hvor kostymerne også spiller en rolle. Vi kunne faktisk ikke helt stå for de her kostymer. Vi synes, de er lidt søde. Og prisen for visuals for kostyme går til denne her. Den gavmilde konge. Vi havde en aftale om de 10.000 kroner, og den vil jeg gerne have nu. Jeg kan desværre ikke skaffe den til dig. Jamen så hør her. Så glemmer vi alt om de penge. Og så håber jeg, at du er tilfreds. For jeg er en god konge. Jeg er meget bæret, min herre. Tusind tak. Lidt. Og mine penge. Jamen dog, hvad sker der her? Hvorfor kan du ikke bare løsne ham, ligesom jeg løsnede dig? Du har ret, min herre. Det må du undskylde. Tak. Se, det var hovedpræmierne, og det var de kategorier af diplomer, som vi har valgt at dele ud i år. Og jeg håber også, at I har fået nogle gode idéer til fremtidig arbejde med at filme sådan nogle ting her. I'll feel the fear for you. I'll cry your tears for you. I'll do anything I can to make you comfortable. Even if I fall down when you're not around. Don't worry about me. Don't worry about me. I'll climb the hills you face. I'll do this in your place. I'd do anything to go through it instead of you. But even if I fall down when you're not around, don't worry about me. Don't worry about me. 'Cause if I fall, verden dig med tårne kroner.
Du, det ser jeg har i sinde, rosenkrans som kors at vinde, giv dig til mig mod og held. Hvad har dig hos Gud bedrøvet? Og hvad elskede du hos støvet? At du ville alt opgive for at holde os i live, os dig alt med dele helt. Kærligheden, hjerte gløden, stærkere var her end døden. Heller giver du en tager, ene der for dig behager, korsets død i vore sted. Du, som har dig selv mig givet, lad i dig mig elske livet. Så for dig kun hjertet banker, så kun du i mine tanker er den dybe sammenhæng. Skønt jeg må som blomsten visne, skønt min hånd og barm må isne. Du, jeg tror, kan det så med, at jeg døden ej skal smage. Du betalte synden sold. Ja, jeg tror på korsets gåde, gør det frelser af din nåde. Stå mig bi, når fjenden frister, ræk mig hånd, når øjet brister, sig, vi går til paradis.